Hej alle sammen, velkommen til den her video. I dag der skal vi simpelthen teste fransk chokolade. Og hvis I ikke allerede kan se det, så er vi i Frankrig i et område, der hedder Rome. Der er sindssygt varmt og dejligt. Men det her chokolade, det er ikke helt almindelig chokolade. Det er Valrhona chokolade. Det er en af verdens bedste, synes jeg i hvert fald. Så inden vi lige går i gang med at smage, så er det, jeg lige skal introducere min ven Peter, som har været mine 2 andre smagtesting-videoer. Dem kan I selvfølgelig se på min kanal. Og ja, Peter, glæder du dig til at smage? Jeg glæder mig rigtig meget, og jeg er meget spændt på, hvad vi skal smage. Det er dig, der har været ude og købe dem. Ja. Jeg tænker, du starter med at vælge en. Hvad får lov til at vælge først? Ja, du får lov til at vælge først. Ja, jeg vil jo gerne. Jeg tager den øverste. Den synes jeg var spændende. Jeg kan godt lide farven på den, faktisk. Orange. Orange, ja. Ja, det er en ølfarve, eller hvad? Ja, men jeg synes, det er faktisk den flotteste, der lå på bordet. Ja, jeg synes, den flotteste er grønt. Ja. Jamen ja, lad os se den her. Den har 70%. Og papir, det er også orange. Så lad os se her. Jeg skal åbne den. Den bliver rigeligt lille. Det. Her, Peter. Tak. Men det er bittert. Jeg er faktisk lidt overrasket. Jeg havde faktisk troet, at vi har haft noget, som man kan få derhjemme med orange chokolade. For den er lidt mere sødt i. Men jeg får ikke så rigtig noget fra, udover bare sådan, altså meget mørk chokolade. Ja, det gør jeg også. Ja. Altså, det er virkelig bittert også. Ja. Men det er ikke dårligt. Nej, det er ikke dårligt. Det er kvalitet. Ja, det er kvalitet. Det er ikke dårligt eller noget. Nej. Men jeg har jo sådan, at så komprimeret chokolade. Så en lille stykke for mig, det er nok. Ja. Men interessant. Og hvad kan du den i rating? Ja, man kan mærke, der er meget kakao. Jeg kan godt. Ja. Jeg kan også godt lide kakao, men jeg synes måske, det bliver lige en smule for meget, det her. Ja. Men igen, det får vi jo se, når vi skal smage de andre også. Ja, jeg giver den nok sådan 4 ud af 10. Du giver den 4 ud af 10. Jeg vil gerne være fair over for den, så jeg giver den 5 ud af 10. Okay, Ja. det er også godt rating. Jeg lægger lige hernede. Okay, nu er det min tur til at vælge en ting. Så er det, jeg vælger de her æg her. I forskellige farver. Ja. Sådan. Tak. Og det er lige meget, hvad farven er. De smager det samme. Ja, det gør de. Ja. De smager de samme, det tror jeg i hvert fald. Og de er gode. Det er mere mig. Ja, det er også mig. Det kan jeg godt lide. Der har noget sødme. Ja, det har vi. Jeg tager lige til. Ja. Dem her, der vil jeg nok give sådan 10 ud af 10. Man ved jo aldrig noget, hvad resten bringer, så jeg vil give den 8 ud af 10. Okay. Så Peter, nu er det din tur til at vælge en chokolade. Jamen, jeg synes bare, at vi skal starte op fra toppen af, og så lad os prøve med den blå her. Yes. Eller turkise, eller hvad vi skal kalde det i farve. Så lad os åbne den. Ja. Der så. Ja. Tak. Er det på mig? Ja. Det her det er lidt med mig. Spørgsmål. Ja. Det her, det er også mere mig, og jeg har en fornemmelse af, nu kan vi komme lidt ned, også med kakao, der som er op på 80% på den anden. Kommer vi ned 75, ja. Det bliver ikke så komprimeret, det bliver ikke så tykt.
hvor man synes, at man skal ikke have særlig meget, så sidder det helt oppe i halsen. Ja. Igen, jeg vil sige, et godt stykke, men et lille stykke til mig, det er fint. Det er også mig. Ja. Jeg vil stadigvæk sige, at det vi smagte indtil videre, så synes jeg stadigvæk, det med de sjove farver deroppe var det bedste. Kom her. Jeg vil nok give sådan 3 over 10. 3 over 10. Ja, jeg er på en 4 over 10. Mm-hmm. Så det er som mig, der skal vælge, og jeg tager bare på toppen af bunden. Det er den her røde chokolade. Og Peter, jeg tænker, du pakker ud. Ja, tak. Endnu en gang. Det vil jeg meget gerne. Det er helt. Efter det her. Bare delt den over i 2, så gider det. Det her, det er for størst. Det er fint. Tak skal du have. Så er vi klar. Ja. Mm-hmm. Det her, det smager godt. Det kan jeg godt Det lide. er faktisk lidt mere sødagtigt. Ja. Jeg tror også noget med, at nu kommer ned på procent, og hvor meget koncentreret det er. Ja. Det må jeg sige, det er den bedste, jeg har fået indtil videre af de her plader her. Så den her, der vil jeg gerne give. Jeg vil gerne give en 7 over 10. Du giver en 7 ud af 10? Ja, jeg vil give den. Jamen, jeg vil give den 6 ud af 10. Så nu er din tur, Peter, til at vælge. Ja, vi vi tager fra toppen af, og jeg vil gerne smage den grønne her. Det er også min yndlingsfarve. Den glæder jeg mig meget til at skal Det gør jeg smage. faktisk også. Værsgo, Charlie. Okay, tak. Jeg får smage. Det er ikke mig. Nej, det må jeg sige, der bliver jeg godt nok skuffet. Det gør jeg også. Jeg troede faktisk, jeg havde en fornemmelse af, at der var noget pebermynte i det her, jeg godt lide. Så det må jeg sige, det var en skuffelse. Og jeg vil sige, jeg er oppe jeg er i den rating, som jeg var med de første, så jeg er måske lidt grovere. Jeg vil give den her 3 ud af 10. 2 over 10. Min tur til at starte, og jeg vil tage mig fra toppen af bunden. Den her pinke her. Så lad os se, hvad den kan gøre. Sådan. Nej, Lidt. det ser ikke rigtig ud til at være smeltet. Lidt smeltet her. Ja. Ja. Det føles som gummi. Den er god. Det er helt klart den bedste, vi har fået indtil videre. Ja, det er det. Den er jeg meget glad for. Ja, 10 over 10. Den giver jeg 9 ud af 10. Peter, det er din tur. Ja, jeg tager den gule her. Den er jeg jo spændt på. Og lige lidt mælkechokolade, ja. Det tror jeg faktisk, det er, hvis man sådan kigger på det, at det ligner noget mælkechokolade. Så lad os prøve smage. Jeg smager. Det smager ligesom en pink. Bare lidt sød i det. Meget mere sød i det. Ja, meget sød i det. Ja. Og meget mere sødme over sig. Jeg kommer lidt her imod sådan en fornemmelse, hvis jeg fik den her blind, så får jeg sådan lidt nougat, som jeg godt kan lide. Den her, den er god. Ja, det er den. Den er virkelig god. Jeg vil sige, den er lige så god. Som den pinke, eller? Ja, pink, den var jeg meget begejstret for. 10 ud af 10. Jeg vil give, jamen jeg er på et 9-tal. Jeg giver 9 ud af 10. Okay. Så nu er det min tur til at vælge, og jeg tager den sidste. Den er sådan hvid, gulagtig. Jamen, det er så, man kan godt begynde at mærke nu. Ja. Så lad os se, hvordan den kan... Og til dem, der ikke ved det, de sidder altså i Frankrig i 30 graders varme. Ja, det er virkelig varmt. Ja. Lad os se. Lad os smage på det. Den er virkelig sød i det. Det er godt. Ja. Det er sådan,
Det her det er min yndlings. Jeg får lidt karamel frem. Ja. Sådan lidt saltet. Ja, både saltet og karamel. Ja. Ja, den er faktisk godt. Den kan jeg godt lide. Ja, 10 ud af 10. Nej, her. 10 ud af 10. Godt. Og det her, det var de chokolader, som jeg bedst kunne lide. Ja, det var ret sjovt, ikke Peter? Synes du det? Det har været meget sjovt. Det har været rigtig Det er sjovt. godt. Og jeg tænker også, at vi skal til at runde af. Det synes jeg. Yes. Så tak alle sammen, fordi I så med i den her video. Husk at like og subscribe. Og se bare i næste video. Hej hej.